uforberedte, Emil. Lad jer høre. Ja, sådan. Det er dejligt. Det bliver en pragtfuld skolereform. Hej til jer, der går forbi. Vi hører en forberedt lærer. Har du et A? Det er næsten gået galt for Bjarne Corleone, Kommunernes Landsforening med mere. I nægter at forhandle, men bare dog I vidste, at vi bliver stadig flere og flere. Men vi er os, der står herude og banker på. Og kommunerne synes, de står og stå. I frontboksen med kamp og skæbnesmid. Og ikke fucker på beredelsestid. For mens vi står herude og banker på, synes vi, I skulle prøve at forstå, at det er helt normalt med varslingstid. At det her er det rene spild af tid. Og sig det okay og luk os ind. Vi lover, at I dropper alt det her. Og stemmer det med kamp og skæbnesmid. Og ikke fucker forberedelsestid. Sig det okay og luk os ind. Vi lover, at vi dropper alt det her. Og stemmer det med kamp og skæbnesmid. Og ikke fucker forberedelsestid. Og så er det de uforberedte. Det er også mig.